vi afbryder denne video med en specialudsendelse. Vi har netop bygget en større og bedre bank ned i byen, og alle er velkommen til at komme og se den nye flotte bank. Vi har det nyeste sikkerhedssystem. Der er ingen, der kan røve denne her bank i hele verden. Jeg får en god idé, men først er nødt til at skifte tøj. Okay. Nu er jeg klar. Den nye bank. Here we go. Men hvor er mit tøj henne? Vil I skifte tøj, så... Anyway, Tadeus, det kom Kina, velkommen til Rob the Bank oppe i Roblox, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er for min. Og det er fedt, at jeg kom ud her. Stedet for... Hvorfor kom jeg ud af en isbutik? Jeg kunne være kommet ud af den her mega fede røvervogn. God damn it. Men vi skal røve banken. De har bygget en helt ny bank ned i Robloxian City. Og den har vi tænkt os at røve, ikke også? Så der er ikke nogen bank, der kan stoppe os og alle pengene derinde, vi kommer til at tage dem. Du skal kravle op. Skraldestien for at komme over til den side. Jeg skal kravle op på nogle skraldestier. Du skal kravle op på nogle skraldestier. Hvad skal vi? Er der en anden vej hen til banken end gennem en byggeplads? Altså se, der kører biler der. Vi kan sgu da tage bussen derhen. Hvorfor skal jeg kravle op ad skraldestien? Føler altså ikke, at den rigtige bedste vej at gå, det her, må bare sige. Okay, kunne vi have fundet en mere sikker vej hen til banken? Tænk, hvis vi døde på vej hen til banken. Det er da pinligt. Vi behøver da ikke tage den her stige, jeg kan hoppe ned her. Okay, godt klaret. Vi skal hen til banken, men først skal vi lige passe på, at der ikke bliver kørt over. Okay. Okay, de kører rimelig hurtigt. Er der en fodgængerovergang? Der kan da godt være en fodgængerovergang hen til banken her. Der kan godt lige have været en fodgængerovergang, ikke? Okay, måden man kommer nemmest over vejen på, er sådan bare luk øjnene. Luk øjnene og håb på det bedste. Det er sådan, jeg gør i virkeligheden også. Det plejer at gå fint. Det gik fint. Så er der ikke problemet. Goddammit, der er nogen andre, der er ved at røve banken. Jeg er lige kommet, og så er der allerede nogen, der er ved at røve banken. Hallo, du kan ikke røve banken, og jeg skal røve banken. Og dig, du kan godt stoppe det der. Det er min tur til at røve banken. Du skal da ikke. Hvad vil du? Altså, goddammit, mand. Og de har sprunget døren op. Hvad er der så tilbage til mig overhovedet? Det ser ud som om, der ikke er nogen her. Skynd dig ind, inden politiet kommer. Lad os snakke om, der ikke er nogen her. Der står to røver herovre, og de er ved at røve dem der. De er ved at tage mine penge, jeg tager min frokost, du må få det hele. Det kan da godt være, hvad er der tilbage til mig, altså? Okay, her må man ikke træde på lasergulvet, ikke også? Det er sådan en særlig slags gulvvarme, de har her, hvor det bliver, gulvet bliver 10 milliarder grader varmt, og så dør man. Jeg kan lige prøve at vise det, ikke også? Kan I se det? Kan I se det? Man ved, at en bank har rigtig, rigtig, rigtig mange penge at bruge, når de har råd til at skrue så meget op for gulvvarme, fordi varme, det er dyrt, det der. Folk har ikke brugt. Hvad sker der her? Er pengene giftige, undtagen dem, vi hopper på? What? Nogen er forvirret. Jeg er ikke forvirret. Jeg er ikke forvirret. Nope, jeg har tænkt mig at gøre det. Kan vi ikke bare tage alle de der penge og så gå ud af hoveddøren? Der er der rigtig penge. Jeg kan ikke engang have alle de der penge. Okay, det er svært det der for Salina her. Altså, du kan godt. Nej, det kunne hun ikke. Okay, så vi er inde i boksen nu. Men nej, nej. Vi skal videre. Vi skal ikke... Okay. Goddammit, labyrint. Altid gå til højre. Det er det, jeg altid siger. Altid gå til højre. Det er det, de siger, man altid går til højre. Okay, okay. Så det her, det er nogle af de nye sikkerhedssystemer, de snakker om. Nem. Masi Masoto, skal vi lige gøre det samme? Prøv at komme her. Kom her, så viser det. Høj! Kan du se det der? Ja, du gjorde det ikke! Du gjorde ikke, som jeg sagde! Prøv igen. Prøv igen. Sådan, ja. Jamen, du kan... Hallo? Hvis ikke han gør, som jeg siger, så... Goddammit, mand. Så kommer han aldrig i mål. Og du skal også gøre, hvad jeg siger, ikke også? For eksempel gå ned og tryk på subscribe-knappen lige ved. Nu slipper han fra mig! Okay, skynd dig at trykke på subscribe-knappen, så fortsætter vi. Vi skal fange ham der, han stjæler alle mine penge, mand. Sådan. Ikke noget problem. Sådan der. Hvor bliver det af? Hvor bliver det af? Hvor bliver det af? Hvor bliver det af? Goddammit, han har bare gunnet den nu. Vi er nødt til at skynde os for at nå ham. Er det han? Er det han? Det er en anden en. Hvor bliver det af? Er han bag os? What? Hvordan kom du bag os? Nope. Du skal ikke den vej! Du skal den her vej! Hallo, Tosse! Du går den forkerte vej! Du kan ikke finde ud af det nu. Jo, fandt ud af det der. Godt lavet, okay. Så skal vi hoppe på alle de her papirarbejde her. Kom. Kom. Nej! Okay, vi kører. Vi kører. Jeg kan ikke lære ham der at røve en bank. Så må banken komme til ham. Det giver simpelthen ikke. Hvor i alverden skal vi hen her nu? Og man skal kravle! Man skal kravle! Okay, så hopper man ned her. Og så kører den. Oj! Og så skal man... Sådan der. Sådan der. Det er bare sådan, man skal gøre. Øj, sådan der. Det er bare sådan, man skal gøre. Tryk fremad og hop. I kan også tryk fremad og hop. I kan ikke bare stå stille og så trykke op. Sådan. Men dig! Okay, han vil have klart den. Han vil have klart den. Ja, du kan godt. Ja, hvor er du god. Dig! Hvor det kan... Og var det mig? Stod jeg i vejen? Muligvis stod i vejen, så han ikke kunne komme op.
Vi skynder os væk ind og finde ud af det. Goddammit, mand. Okay, så det her er sådan et sikkert system, hvor man skal gå på line. Men nogle gange skal man bare løbe. Åh, det er fordi, vi har lagt sneen her. Hvem har lagt den? Det er da ikke mig. Er det boksen? Vi kommer til at lave boksen nu, fordi boksen, der er lige der, ikke også? Hallo? Goddammit. Jamen nej, jeg skal ind her. Det er lige der. Okay, vi går bare lige om og tager den på bagsiden af, ikke også? Det er det, vi gør, ikke også? Jeg kan høre et tog. Kan du høre et tog? Er der et tog i min have? Nej, det er der ikke. Det er inde i spil, der er tog et eller andet sted. Hvorfor er der tog? Og vi kravler herop. It's gonna be good. Og tak fordi du holdt den. Så lavede man pris på, mand. Du får ikke nogen af mine penge. Helt sikkert. Nej. Okay, sådan der. Sådan der. Og sådan sidste. Sådan der. Og så skal... Kommer vi ned igennem taget nu? Mission Impossible style. Er det den? Okay. Vi er fremme med en ny boks nu. Kom, lad os springe boksen i luften. Der er masser af guld derinde. Okay. Ja. Kan vi godt. Der er flere penge, jeg kan nå at bruge der. Så... Du sagde ikke noget om, at skulle gå i dækning. Jeg kunne have fået den dør lige face, ikke også? Næste gang, så siger lige, at man skal gå i dækning. Han har gjort det. Tak fordi I så med alle sammen. Hvad skal man? Gold collected. What? Skal jeg samle guld her? En guld collected. De er helt der. Hvad sker der? Hvad er det for en vault? Hvad er det for en boks, der? Ja. Damn it, man. Okay. Det er ikke noget problem. Vel, det er ikke noget problem. Vi har allerede 3 og 10 guld. Vi skal have 10 og 10 guld her, ellers så gider slet ikke være med. Hvordan? Okay. 5 ud af 10 guld. Hvis vi får alle 10 ud af 10 guld, så vil jeg sætte stor pris på, hvis du lige hopper ned og liker videoen. Det vil hjælpe mig rigtig meget. Det var bare at sige. Vi har 7 ud af 10 guld nu, men mangler kun 3 guld. Det er 8. Vi mangler kun den sidste. Så er du simpelthen nødt til at lige hoppe ned og like videoen. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Så der liker videoen. Tusind tak skal du have. Hvad er det her? Hvad er det her? Nemt. Det er hvad det er. Nemt. Det er hvad det er, mand. Sådan der. Flere laser. Har de ikke opdaget, at jeg er fuldstændig vanvittig til de her laser? Hopla, mand. Så der er ikke nogen laser, der kan stoppe mig. Jeg vil godt nok sige, at den vil ramme lige det allerfarligste sted, den her laser. Så jeg er glad for, at vi ikke gik ind i den. Au! Der er racebil. Okay, er vi ude i friheden nu? Er det helikopteren, der venter på os, så jeg kommer væk med alt mit guld nu? Hvad er det der? Det er sådan nogle modelhelikopter. Er det politihelikopter? Jeg er lidt forvirret. Kunne vi ikke have taget bussen? Skulle vi tage den her vej, hvor der er pigtråd og alt muligt? Og mega varme rør. Det er de rør, som fører varme ind til gulvvarmen. Så det er 1000 grader varme, det her. Gæld om ikke at røre det. Jeg kan også sige, at masser af penge i den her bank, når de kan bruge så mange penge på varme lige her, mens varme koster knaster. Det er hernede, de arbejder. De høres ikke. Er der nogen, der nogensinde fandt ud af, hvor det der tog var henne? Nej, jeg rødte den sgu da ikke, mand! Goddammit. Bare gå den her vej. Vi kan bare gå den her vej. En Starbucks-kaffe, det er lige det, jeg har brug for. Sådan der. Så er der bare... Hvem har lavet det her hul, altså? Hvem har bygget den her bank? Det er byggesjus, det ved jeg da. Og der er lava under banken. Selvfølgelig er der lava under banken, det er klart. Så skal man hoppe på den her dødning i hånd. Er der Halloween, hvad sker der? Ikke noget problem. Sådan der. Han har gjort det. Hvem har sat de her lys op og ned? Hvor er der en stikkontakt til det her lysende? Er der nogen, der stiller de store spørgsmål? Det gør jeg med. Jeg vil ikke finde mig i det. Er det de der gulvvarmerør? Fordi de bruger ikke penge på varme. De tager bare lavaen op og bruger den i deres gulvvarme. Det er med smart. Prøv lige at spørge din mor og far derhjemme, om ikke også bare du kan skifte gulvvarme ud med lava, hvis der er nede under dit hus. Nødt til at grave et stort hul ud i haven for at finde ud af, om der er lava under dit hus. Godt. Det er du simpelthen nødt til at gøre i eftermiddag. Okay, hvis der er lava, så skal du ikke drikke det. Du må ikke engang røre det. Hvis du rører ved det, så dør du. Jeg har ikke tænkt mig at vise det nu. Fordi det dør bare, så skal der forfra. Det gider jeg ikke. This is it. This is it. Et lava vandfald. Holy moly, de har så meget lava, at de kunne starte deres arme vandvarme kraftværk, mand. Er der en elevator hernede? Det er jo ikke... Hvad? Hvem har lavet en elevator hernede? Skynd dig at trykke på knappen, så starter du elevat. Hvor kom den elevat? Ding dong. Ding dong. Okay. Så er vi så her. What the crap er det her nu?
Herinde! No problem. No problem at all. Så kan vi bare gunne den resten af vejen. Hole in the wall! Oh god. Oh god, oh god, oh god, oh god. Oh god, oh god, oh god. Hvor stopper den? Ah, den stopper alligevel der. Du kan ikke fange mig. Du kan ikke fange mig, jeg er allerede i is. Sådan der. Jeg havde det her. Jeg ved ikke hvorfor, jeg synes bare, at de er svære sådan at vurdere, når man hopper. Det er ikke svært, vel? Det er nemt. Det er nemt. Det der er helt perfekt. Hvis der er noget, jeg skal lige nu, så er der eddermame at lave. Det her glæder mig rigtig meget til. Pas på, gulvet er vådt. Ha, så bare. Det bliver ikke det værste, der kommer til at være herude, når jeg er færdig. Godt, så er det helt sikkert. Der kan vi lukke døren, så kom King Gaming kan lave pølser. Kan vi lukke døren? Jeg kan ikke lave pølser for åben dør. Hvor vil han nå? What the crap skete der der? Hvad skete der der? Okay, okay, man skal gøre et eller andet her. Man skal push the button. Jeg har tøj på den nu, tror jeg. We got the hammers. Okay, okay. Skal vi bare tage båden, ikke også? Vi skal bare med båden nu. Kom her, Bassman. Kom nu. Tager vi båden? Ja. Yeah. Like this. Du skal tage båden! Goddammit. Og så går du herover. Hvad siger du til den her? Brug hammeren og ødelæg væggen. Kan jeg da sagtens gøre. Sådan. Sådan, mand. Hvorfor har man al den her sikkerhed her? Der er jo ikke noget. Åh, oh, nej! De har bygget op igen. De havde været mere effektive her. Okay, men det her må være nogle af de sidste sikkerhedssystemer, inden vi når til Bahamas, hvor jeg skal ligge og nyde drinks hele døgnet, fordi jeg har stjålet så meget guld, at jeg ikke ved, hvor jeg skal gøre det. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der! Er der gjort det? Det eneste, der ikke må være heroppe, når vi kommer op, det er politibiler med politifolk også. Det er det eneste, vi ikke vil se. Der er et fyrtårn. Vi kommer op af en klokkrids ned på stranden. Jeg mener, what the crap? Hvor kan vi komme hen til fyrtårnet? Vi gjorde det! Godt arbejde. Nu har du alt det guld, du skal bruge. Nu skal du bare finde ud af, hvor du kan betale med guld henne. Hvor kan jeg betale med guld henne? Hvem tager imod guld? Det kan ikke betale med nede på mængden, altså. Og dig, som har set den her video hele vejen hertil. Tusind tak skal du have. Jeg går ud fra, at du allerede er subscribet. Men hvis ikke du er, så vil jeg sætte kæmpe pris på, hvis du lige gik ned og gjorde det. Bare når du har tid. Bør ikke være lige nu. Vi kan godt lige vente lidt. Uanset hvad, tusind tak for at du så med. Jeg håber, vi ses.